22-årige Nanna Lien fra Thorning og jævnaldrende Sara Jallager fra Idum. To af de helt store talenter i militær femkamp. Nu tror jeg gerne, jeg vil gå efter en af de bedste i verden i hvert fald. I hvert fald ligger i top 5. Jeg vil gerne satse en del. Begge piger har været på landsholdet i under et år. Lige nu er de med til deres første VM i Lahti i Finland. De kan nå helt til tops. De suger til sig, og de hører efter, når man kommer med en rettelse. Skriver ned og går hjem og arbejder med tingene. Nu har jeg lagt at træne hele vinteren, og været meget i tvivl, eftersom det var min første sæson, om det var det rigtige, jeg gjorde. Og når det så giver resultater, så er det jo bare fedt. Det var fedt at få at vide, at man var god til en sport, som man ikke lige havde hørt om rigtig meget eller prøvet før. Så det var fedt. Dagens konkurrence på den militære forhindringsbane giver kun endnu bedre forhåbninger for fremtiden. Først tangerer Sara Jallager sin personlige rekord på 2 minutter og 50,6 sekunder. Jeg følte, jeg gav alt, hvad jeg havde, så kan vi ikke gøre det bedre indtil videre. Og 3 kvarter senere kapper Nanna Lien næsten 5 sekunder af sin personlige rekord, så den nu er 2 minutter og 30. Jeg er så glad. Jeg havde lukket lidt til, at jeg kunne komme under 32. Det kunne være virkelig lækkert. Men 32 rent, det er jeg slet ikke tur håb på. Altså, det er vildt. Jeg er så glad.